Nej. Det var tid til at optage en film i hvert fald. Jeg har også lige sat den på movie mode, så... Ja, nu kommer han. Ja. Det er man tydeligt høre. Så er det ikke sådan en blink eller noget. Han har sgu ikke travlt, så. Nej. Ja, det er i går eller foregår, så så en af de gode gamle YZ'er, der kom. Ja, det gamle gods, det var også noget, der. De gode gamle DSB-tog, der. Ja. Nå, skal vi ikke gå ind? Ja, der er der. Ja, sgu da en YZ'er, den der. Godsvogn. Ja, der kommer arbejdsvognen. Kan du heller ikke høre noget? Ja, vi dør! Få sådan en uge på bilen. Fladvogne hele bunden. Den sidste sko. Ja.